Den tyske spiller her får et hårdt, hårdt hit. Han er fuldstændig groggy. Men en klokkeklar takling, og dommeren fløjter ikke i første omgang, og man kan så se på hans faktor, at han tilsyneladende dømmer 5 minutter for boarding. Han prøver at komme op i 2 omgange og falder omkuld. Det så faktisk uhyggeligt ud. Han er helt væk. Kæmpe hit han får. Kobinen holder sig. Og det er han stadigvæk. Man kan se, hvordan benene ikke... Benene sejler væk under ham. Ja, præcis. Han er ude af det her VM. Hey. Men jeg synes, det kunne være interessant at se situationen igen, for vi har snakket så meget om de her taklinger. Kulimin, der får 5 minutter på boarding. Og altså væk fra kampen. Game hisker dog til Nikolaj Kulimin. En situation, der i første omgang ikke blev døbt. Og det var tydeligt at se, at dommerne ikke havde gjort nogen som helst tegn, men først gjorde det, da de så, at han ikke kunne komme op. Det synes jeg var vældig utroligt. Her kommer situationen. Han har selvfølgelig ikke hjulpet, at han er nede på knæ, men han får altså hovedet direkte ind i banden. Og ses lige situationen, hvor han forsøger at komme op og falder ned. Ej, han er helt væk. Som en knock-outet bokser. Og prøver igen, og faktisk også...